Danmarks Radio præsenterer i samarbejde med dit elselskab. Hallo, det er jul. Det var den, der var i lån i morges. En filmrulle. Jeg tror nok, I ved, hvad det er, ikke også? Sådan, for I har da i hvert fald været i biografen alle sammen. I har også set en masse film i fjernsyn, og der er der ingen filmruller. Men i biografen er der filmruller. De er meget større end dem her. I ser dem jo bare, ikke? Men deroppe bagved i biografen, hvor filmen kommer ud af et hul i væggen med en masse lys, der er der en stor, stor maskine med nogle kæmpe ruller med sådan nogle film på. Og sådan nogle film, det er jo en hel masse billeder, som viser næsten det samme. Men når man kører dem igennem en maskine, så bliver det til levende billeder. Og det er jo en fantastisk opfindelse. Ikke man havde haft den, gjort den, så havde vi ikke kunne se film nogensinde. Og jeg var også i biografen, da jeg var barn. Og jeg havde det nemmere end de fleste, fordi jeg var i biografen i det hus, hvor jeg boede. Det var jo skolen i Agtrup. Og om vinteren, så kom der en mand kørende med en bil en gang om måneden. Han hed Fitte P. Han havde en hel biograf med i sin bil. Han slæbte hele ind i gangen, ind i skolegangen, og stillede op på et bord og lavede et hul i væggen ind i skolestuen, og så viste han film hjemme hos os. Og der kom alle mulige andre mennesker og så dem også. Det elskede vi selvfølgelig. Vi elskede allermest, at han også havde slik med. Han havde en lille kuffert med slik, som han lukkede op et kvarter før forestillingen begyndte, så kunne vi købe slik hos ham, lakrids og tyggegummi og det hele. Og så så vi Far til Fire, og det var på Rundetårnet, og De Røde Heste og den slags. Og vi elskede det. Men en gang imellem, så var der en film, der var forbudt for børn. Og det var verdens største uretfærdighed. Så måtte vi jo ikke se den. Vi skulle blive inde i stuen eller inde i vores værelser, hvor vi kunne høre filmen, men ikke se den. Det var bare snyd. Men i aften, der er det ikke snyd. Fordi der er i hvert fald én film, som aldrig nogensinde bliver forbudt for børn. Den hedder Hallo, det er jul. Den foregår lige herude. Så tænd dog for den støvsuger i stedet for. Du fodrede den jo, som om det var et dyr i zoologisk have. Ja, det er mig. Hvad er der så? Nej, nej og er der nej. Jamen så køb nogle nye. Køb nyt og smid væk. Der er kommet nye tider til byen, min herre. Nej, jeg laver ikke de gamle om. Og de skal ikke bryde mig om at komme rendende her med deres ligetårne. Nej, jeg laver ikke noget om. Jeg er ikke skummer. Jeg er fabriksdirektør. Og Maren, hvad bliver der til med det idiotiske klaver? Har jeg sagt til dig, at du skal se at få det væk?
regner, ja, så har man gjort dig og klejnesporen klar. Og så sker man terner, tynde, men solide. For en klejne skal man kunne vride. Vride, klejner, vride, vride, klejner. Vride, klejner, hører julen til. Ønsker jeg mig sådan en strikket trøje med mønster her foran og tværs over her forneden. Og tænke sig, at man skal bage klejner to gange til én jul. Vi har for mange kaffegæster i december, tror jeg. For det er ikke os selv, der har spist dem, vel? Der er heldigvis kun en, der har set, hvor klejnen er, og han slader ikke til nogen. Skal vi ikke have mere mel på bordet? Jo. Min far, han kan også bage klejner. Det er næsten altid mig, der laver mad, men til jul laver han altid klejner. Jytte hen fra skolen siger, de fædre. Jeg skal til at spise nu. Hun er så tynd som et kosteskaft. Nu er der vel ikke nogen fejl, vel? Jeg ved, jeg har haft en del problemer med maskinen her i julemåneden. Jo. Jeg mener, nej, det er i orden. De er noget så fine. Du er da også fint, synes jeg. Synes du det? Ja, det er virkelig noget så smart. Det er praktisk. Jeg har jo ikke hele dagen til at sidde derhjemme foran spejlet. Nej. Når man er inde, så kan man jo ikke være ude. Man kan jo ikke være tre steder på to gange. Nej, jeg mener... Der er en fejl! Nej. Se, også er forkert. Der står 1999. Der skulle da gerne stå 1919. Nej, hvordan er det nu sket? Hvor skulle jeg vide det fra? Jeg kan jo ikke være tre steder på to gange, vel? Det må være sætternissen. Du bliver nødt til at trykke det om, Jakob. Jeg mener 1999, hvem ved, om der overhovedet er mennesker her på jorden til den tid? Nej. Jeg skal nok lave nogle nye. Runde, de er altså for mørke. Nej, du må lave nogle nye. Jamen, Nicolaj, han kan jo godt lide de mørke. Ja, nu er det jo ikke kun katten, der skal holde jul, vel? Gammelby samtalsstation. Baron von Gulasch, et øjeblik. Gammelby samtalsstation. Baron von Gulasch, nej, der er lige optaget. Jamen, jeg tror ikke, det var så længe, det er kun en klejne. Jeg vil en klage. Vil de også klage? Ja. Vil de vente? Gammelby samtalsstation. Baron von Gulasch. Tante, kommer du ikke lige og hjælper med klejnerne? Der er klejner på linjen. På køen. Der er kø på klejnen. Vil de vente? Telefoner. Jeg hader telefoner. Enten får man fat på de forkerte, eller også får de forkerte fat på en. Ja? Nej, det er ikke nogen byttecentral. Man kunne jo så stikket ud. Umuligt! Jeg venter på en meget vigtig samtale for sovnårsformanden. Så tag dog den telefon, kvinde. Hallo? Hallo? Måske er hun ude at tisse. Goddag. Jeg tænkte på, I har vel ikke en tuba, der svinger? Svinger? Nø. Det skal være sådan her. Nej, det er vist ikke noget for tuba. Det kan godt lade sig gøre. De behøver ikke tage alle overgangene med. De skal bare tage én tone ad gangen, sådan her. Bom, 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 bom. Det skal
skal vi nok få på plads. Vil de ikke komme med over og øve med os i håndværkerforeningen i eftermiddag? Tak. Hun lignede da forskolelærerinden. Det var hende, Andresen. Nej, ikke den med Lise. Den må du ikke svine til. Nå. Har vi ikke noget med gulerodet? Ja, skal jeg se. Hvad med denne her? Må jeg tage den? Ja. Godt. Gammelby samtalsstation. Baron von Gulasch, et øjeblik. Værsgo. Jytte! Ej, hvor det pænt. Du ligner en filmskuespiller. Hvad har det om mig? Jytte Mortensen. Så gjorde du det alligevel. Man skal ikke bede om råd, når man allerede har bestemt sig. Hallo? Er der nogen? Ja, jamen, det er ikke min skyld. Alle træskoene er jo ens. Jeg ved ikke, hvor Lars Træsko med er henne. Har deres gamle svigermor røde næser? Nå, hun vil ikke gå med røde næser. Har de smidt dem ud i hønsegården? Hvad siger de? Kan de ikke holde på vandet? Hvem? Hønsene? Nå! Træskoene kan ikke holde på vandet, og hønsene vil ikke drikke af dem. Nej, men det er ikke min skyld. Ja, jeg skal nok sige det. Farvel. Ja. Hvad sker der? Stationen, det er posten. 88 kleiner i løbet af 3 kvarter. Godt nok er jeg enebarn, men... Ja, det tror jeg sandt ikke. Stationen, det er posten. Kolik? Nå, siger de musik? Jamen, jeg har ikke en tone i livet. Ingen skal sende guld, faste julenat, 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 ingen skal sende guld
Til Gammelby Håndværkerforening fra Maren. Om at få lov til. Tog til hovedstaden fra perron 1. Hvor er det? Hovedstaden? Den vej. Nej, det var perron 1, jeg mente. Etteren? Den vej. Tusind tak. Middagstog til hovedstaden fra perron 1. Middagstog til hovedstaden fra perron 1. Tak for hjælpen, post. Etteren? Den vej. Kom med ind på kontoret. Ja, nu kommer jeg. Sort ud, post. Skål. Træf de ikke Lars Jensen ind? Jo, jo. Han arbejder i kulden. Og han sover på et tørloft uden varme. Det er gudsjammerligt. Men sig ikke noget til Lise, det har lovet Lars. Og dokumentet? Lars ved ikke, hvor det er. Han kan godt huske det, men han mener også, at han har set, det ligger flyde op på loftet et eller andet sted. Ja, på loftet? Ja. Men han tror ikke, det er der mere. Åh, nej. Hvad skal vi så stille op? Bare sognerådets kopi ikke var gået til i branden i 1911. Nej, ja. Jeg må hellere orientere redaktøren. Gammelby Avis, redaktør Jokumsen. Ja, fandt de ham derinde? Åh, nej. På loftet? Nå. Ja. Ja, det må vi hellere. Ja. Jamen, tak fordi de ringede. Farvel igen. Farvel. Det lyder alvorligt. Det var stationsforstanderen. Han fandt Lars Jensen inde i byen. Men Lars, han ved ikke, hvor dokumentet er. Åh, pokkers os. Så vinder baronen igen. Og det er i morgen, at sognerådet har møde, ikke? Hvad var det med loftet? Lars Jensen mente at have set servitutterne ligge op på loftet. Men nu er de der ikke mere. Der kan vel ikke ske noget ved at se efter, vel? Næh. Jeg er færdig med de nye plakater. Godt, Jakob. Nu står der vel 1919 på dem. Den der nye musik. Den gjorde sådan her. 1919? Hvad stod der før? Det er ikke længere end sådan lige ved øret. Ja, det var sætternæsen. Der var kommet til at stå 1999. Og jakken? Hvad er der galt med ham? Den går sådan ind her i livet. Jeg tror, Jytte Mortensen har været en tur ved damefrisøren, så vidt jeg kan forstå. Åh, stisen i kjolen. Jeg har aldrig set noget lignende. Det lyder alvorligt. Har du talt med lægen? Jeg tror ikke, det er noget medicinsk tilfælde.
Jakob, vil du? Dag. Er plakaterne færdige? Jakob, vil du virkelig? Det er sværten i maskinen. Jeg bliver nødt til at rense den. Er det ikke nemmere, hvis man tænder på kontakten? Tante, ved du, hvor vaniljestingerne er? Nej. Det var postmesteren, der ringede til tårnhusformanden. Lars Jensen ved ikke, hvor dokumentet er. Dokumentet? Ja, der findes et dokument, hvor der står, at der altid skal være en træskomager i Gammelby. Er det blevet væk? Ja, det lader til det. Vi fortsætter med vagterne. Han får ikke sin vilje. Gammelby samtalsstation. Nisseblik, der plager og drille. De rare folk, som bor i denne her by. Men jeg vil hellere lige så stille. Bare slendre på en sne hvid sky. Hvordan er det, du ser ud? Jeg er overhovedet ikke rørt ved sværten i dag. Nej, det er det, jeg mener. Jeg havde ikke mit arbejdstøj på, så jeg trykkede bare på kontakten. Du fortjener et kys. Jeg tror hellere, jeg vil have en dans. Danmarks Radio præsenterede i samarbejde med Dit El-selskab. Hallo, det er jul.